Jeg ryger ikke. Hallo! Mit navn er Anton! Og jeg er fucking ny YouTuber. Deal with it, motherfucker! Og ja, så jeg skal begynde på det her YouTube noget nu. Fordi nu tænker jeg, nu er tiden inden. Fordi nu er det sommer, og nu er det bare dejligt. Mit navn er Anton, jeg er 18 år gammel. Og jeg er en dreng. Jeg ved ikke rigtig, hvordan man laver de her YouTube-videoer endnu, så jeg skal lige finde ud af det. Ja. Joe, hvad skal jeg da sige? Hvad skal jeg finde på? Skal jeg snakke lidt om mig selv? Det gør jeg. Min yndlingsfarve, den er solnedgangs orange. Og mit yndlingsdyr, det er en isbjørn. Min yndlingsdrink, det må nok være en isbjørn. Jeg gør lidt sodavand. Helst Pepsi Max. Min yndlingssport, det må nok være basketball. Fordi jeg har gået til det 2 år, og jeg fucking elsker den sport, og den er mega dejlig. Og ja, jeg kan godt lide det der med at kaste bolden og sådan noget. Ja. Og så har jeg kæledyr. Ja, jeg har fucking 2 hunde der. Jeg har 2 hunde. Den ene hedder Sanko, den anden hedder Charlie. De er begge 2 nogle hanner, og de er labrador. Ja. Jeg ryger ikke. Nej, det gør jeg sgu. Desværre. Det er noget pis. Jeg har prøvet at stoppe. Jeg har røget i 3 år. Det var fandme 6 der. Det er noget værre pis. Lort, hader det. Jeg kan godt lide det. Så. Har jeg nogen kæreste? Nej, det har jeg sgu ikke. Jeg er rimelig single. Hvad er min yndlingssang? Det må nok være den der. Ja. Ding me. Louis. Den der. Den der. Den der. Ja, den der. Men jo, hvad kommer den her kanal til at indeholde? Vlogs, hygge og en masse andre ting. Er den her kanal børnevenlig? Nej, det er den sgu ikke. Og grund til, at jeg har valgt at lave YouTube, det er sgu på grund af, at jeg har brug for en fritidsaktivitet. Og noget jeg sådan selv bare sådan inde i hjertet-agtigt. Du ved, jeg er ikke så god til at snakke dybt, så bare det der inde i hjertet, det er derfor jeg valgte at lave YouTube. Så der var min introvideo. Jeg håber du har lært mig lidt bedre at kende nu. Og jeg ser frem til at lave mange flere videoer endnu. Så ja, du må have en god dag. Ding me. Hey du, husk at subscribe og like videoen. Louis. Den der. Den der. Den der.